Hej og velkommen til den her video. I den her video vil jeg vise dig, hvordan du kan installere matrixelmundpakken. Det første du skal gøre er at gå ind på pixelmundmod.com, og så skal du klikke på downloads, som er heroppe i toppen. Så det gør vi lige. Så skal du hente Pixelmon Launcher for Windows Beta. Det gør du ved at klikke på download-knappen, og så klik på den store grønne knap her. Så henter den. Derefter så skal du installere den. Det har jeg gjort, så det springer vi lige over. Så skal du åbne den, og så skal du logge ind. Sådan der. Så muter vi den lige her. Sådan der. Så er vi logget ind. Det her, det er, Pixelmons Beta Launcher. Det her, du kan launche, Pixelmon fra. Så skal du trykke på den her, der hedder Pixel Pickpacks. Hold munden slag. Og så skal du rulle ned, indtil du finder Matrixelmon. Så du finder lige her. Så skal du klikke på Install. Og så herop kan du vælge, hvilken version af Matrixelmon du gerne vil have. Jeg vil anbefale dig at tage den nyeste, fordi det er den nyeste. Her kan du se, hvilke mods der er. Der er nogle af dem, der ikke som sådan ikke er mods, f.eks. Matrixelmon Configs. Det er mest bare nogle config-filer, jeg har lagt der i, som er bundlet som mod, fordi det er sådan, det fungerer, når man laver dem. Så trykker du Create New Profile, og så trykker du på Download. Og så er den sådan set i gang med at installere det. Så nu vil jeg lige skippe lidt fremad, til den er færdig med det. Så blev den færdig. Så er det sådan set bare at trykke på Run Matrixelmon, eller den store play-knap der. Og så er du sådan set klar til at spille det. Og hvad angår opdateringer, så er det ikke noget, den helt automatisk kan gøre endnu. Men det du skal gøre, når du gerne vil opdatere det, det er, at herinde i launcheren, klikker du på Pixpacks, og så finder du Matrixelmon. Så klikker du på Install, og så kan du se, det nummer, der er deroppe. Hvis der er et højere nummer end det, der er lige nu, f.eks. 3.1. Så hvis der er et højere nummer end det, du allerede har stående lige der, så skal du, så skal du sådan set bare trykke på Update Profile, og så opdaterer den det. Svær er det ikke.